Assalamu alaikum folkens, Isam B her, direkte fra Samsø. Jamen, hvad Koranen betyder for mig? Jeg kender ikke noget bedre end at høre min søn læse eller recitere for mig. Det er vitaminer til sjælen og hjertet. Selv elsker jeg også at læse op af den, da jeg finder det enormt meditativt og styrke. Så med disse ord vil jeg sige Eid Mubarak til alle sammen derude, og peace. For mig er Koranen en livsstil, svaret på livets store spørgsmål. Koranen appellerer og taler til vores fornuft, rationale, kritiske sans og følelser. Eid Mubarak. Eid Mubarak til alle sammen. For mig er Koranen blandt andet budskabet om 3 meget vigtige ting. 1. Deltag altid aktivt i det samfund, som du bor i. Nummer 2. Forsvar og beskyt de gode danske værdier. Nummer 3. Kærligheden til alle gudskabte væsener, herunder mennesker, uanset religion og tro. Eid Mubarak. Hej alle sammen, mit navn er Sara Al-Nasser. Koranen er noget helt særligt for mig. Det er det, der fodrer min sjæl med fred og spiritualitet, og får mig til at falde ned på jorden midt i en travl og en hektisk hverdag. Derudover vil jeg gerne ønske jer en rigtig god Eid til jer, jeres familie og jeres nærmeste. Eid Mubarak. Koranen er vejledning, afklaring og afsondring mellem ret og uret. Eid Mubarak. Assalamu alaikum til alle mine brødre og søstre i Danmark. Eid Mubarak her fra Emir Hussein i Bahrain. For at du kan forstå Koranen, så enten lær arabisk, som jeg har valgt at gøre, eller sæt fokus på en god og klar oversættelse. Så held og lykke med det, og Eid Mubarak. Assalamu alaikum.